but also the police on Bornholm, all of them, I have the impression that they hate Islam. So whenever you see a police officer on Bornholm or anywhere in Denmark, I encourage you to go to them and say, thank you for hating Islam. Yeah. Thank you for hating Islam. Jeg kan forstå, at du ønsker at antænde noget her. Er det korrekt? Nej. Nej. Det har du misforstået. Det har jeg misforstået. Godt. Du ønsker bare at stå her og tale, er det korrekt? Ja. Ja. Det må man jo gerne i landet, trods alt. Det må man gerne, ja. The Danish police want everybody to burn Qurans. They hate Islam and they mock Islam every day. Hej derude, og velkommen tilbage til kanalen. Jeg er i dag på Bornholm. Det er torsdag den 15. juni. Jeg har tilbragt dagen op til folkemøde. Som nogle af jer måske er klar over, så er Rasmus Paludan jo blevet bandlyst, fordi det er alt for farligt at have med, og det var ligesom det, jeg kom for at dække. I forhold til mit film Politiet-projekt, så var jeg retten i sidste uge. Det var skideskægt. Jeg har fået dommen, jeg har bare ikke læst den endnu. Midt i dag og sådan noget, jeg kender det. I morgen skulle jeg gerne have fået oplyst min dom, og så laver jeg lige lidt om det også. Stay tuned. Jo mere staten fornedrer folk og ydmyger folk og behandler dem meget dårligt som skidt og slaver, jo større er risikoen for, at folk reagerer på en uhensigtsmæssig måde, som staten så kan føre dem for retten for. Så selvfølgelig et forsøg på at virkelig fornedre mig ned i skidtet, sådan at man får mig til at reagere på en uhensigtsmæssig måde. Prøv lige at beskrive den der tur gennem skoven, ikke? Vil du ikke lige prøve at forklare, hvad det er for en tur, man skal igennem for dem, der ikke er så kendte her? Hvad er det for en tur, man skal igennem for at komme dertil uden at overskride nogen form? Her har jeg lige været kreativ en gang. På et kort over det nordlige Bornholm har jeg markeret den zone, som politiet har lavet, som Rasmus Paludan ikke må opholde sig i. Jeg har tegnet lidt gul ind i Sandvig, det er cirka der folkemødet finder sted. Et rødt kryds oppe i Sandvig, det er der, hvor vi optager, eller hvor jeg optager. Og så ude til vest, der kan I se, at der er nogle gule pile, der går op lige forbi Hammershus. Og det er simpelthen fordi, den der zone, politiet har lavet, går hen over alle nord-sydgående veje. Så Rasmus Paludan har ikke kunne køre fra syd mod nord i bil. Så han har været nødt til at stige af sin bil, og så gå ind igennem noget terræn, hvor Hammershus ligger på. Og det er noget ret bakket terræn. Det er jo ikke tilfældigt, man har valgt at lægge en borg derinde. Og simpelthen gå udenom, og så stige på bilen igen, så man kørt igennem zonen uden Rasmus. Og så er han så kørt op og igennem Sandvig, og så til det kryds, hvor vi ender med at optage i dag. Men nu er det jo sådan, at dine mikropolitiassistenter er jo ikke så begavede, så de har misforstået det. Men det er jo godt, at vi kan få det hele på plads nu. Godt. Ja. Men det vil sige, at der sker ikke antændelse af noget her? Nej, vi søger kun Koranen i svineblod og sæd fra kristne og apostater. Ikke noget med åben ild? I siger, grænsen går der, hvilket er absurd, fordi der står på kortet, jeg har fået i påbuddet, at det er der, hvor Masselykkevej starter, og det er derovre. Okay, så hvis du går herover, altså lad os sige, nu kommer jeg herover. Ja. Hvis du siger, jeg står her, og der må du ikke stå, fordi det er farligt. Ja. Men hvis du står her, så er det ikke farligt. And the Prime Minister of Denmark loves it when we burn the Quran. The Prime Minister of Denmark, Mette Frederiksen, hates Islam, and she often makes fun of Recep Erdogan, the leader of Turkey, and she says that all of NATO must be Christian. Hej Rasmus. Var det godt? Jo, med dig. Nå, men det er bare godt, du har taget skudsikker vest på. Det er bare fordi, jeg er egentlig mere for... Jeg tænkte, det kunne være i dag, at de ramte dig. Det kan være hver dag. Det kan også være, at de rammer dig. Nu står du tæt på mig. Jeg ved det godt, men og du har ikke nogen vest på. Nej, det er godt, at man lige skulle låne dit vest til det sekund. Ja, du skal ikke låne noget som helst. But only because the Danish police want us to burn the Quran, and the Prime Minister of Denmark loves it when we burn the Quran. The Prime Minister of Denmark, Mette Frederiksen, hates Islam. In 10 minutes, we will burn the Quran, but only because the Danish police... Du skal gå væk. Prøv at høre her. Vi er faktisk nogle mennesker, der prøver på at have en forretning til at køre her. Og du skal være... In 10 minutes, we will burn the Quran. The Prime Minister of Denmark, Mette Frederiksen, hates Islam. In 10 minutes, we will burn the Quran, but only because the Danish police want us to burn the Quran, and the Prime Minister of Denmark loves it when we burn the Quran. In 10 minutes, we will burn the Quran, but only because the Danish police want us to burn the Quran, and the Prime Minister of Denmark loves it when we burn the Quran. Må jeg tage et billede? Ja, du må tage alle de billeder. Hold nu din kæft!
Here is an important informational message for Recep Erdogan and the Turkish people. I know that Mette Frederiksen wants to become Secretary General of NATO, and I encourage you to vote for her to become that, knowing that she wants to convert all of you to Christianity. Because Mette Frederiksen hates Islam. She has often mocked Islam, and I have heard rumors that she might even have urinated on the Quran. Må jeg spørge, hvor lang tid du har tænkt dig at blive stående her? 15 timer. Tak for svaret. Ja, det er så fint. God dag. I lige måde. Tak. But it's also true that the Danish police not only like it when we burn the Quran, they love it more when we soil the Quran in semen from Christians, Jews, and apostates. All the other Secretary Generals of NATO have been so boring, they have never done porn like Mette Frederiksen. And I think it's great that Turkish soldiers will then have to obey orders from a naked woman who is pornographic. I think that's great. Er det her inden for zonen? Okay, men der står i påbuddet, det er en Masselykkevej. Zonen går hertil. Hvis du har nogle spørgsmål, så har du også nummeret til dit PC. Ja, men jeg har ikke mere strøm på min mobiltelefon. Ja, men det er det altså ikke. Hvad hedder du? Jeg har mit nummer her. A1427. Hvorfor påstår du, at jeg modsatte mig dine instruktioner, da jeg ville forlade zonen? Hvorfor lyver du om det? Ja, og der kan vi så se, at A1427, hun lyver altså om, at jeg skulle have modsat mig at forlade zonen. Men om ikke andet, det er musikken, der slukker.